Det må ikke være matematiske spørgsmål, det skal jeg tage Ja. Skal jeg tage første spørgsmål? Ja, det er det. Du skal tage første spørgsmål. Hvad synes du, der er sjovt ved julen? Ja, det er med jo. Jeg får lov til at redigere video. Hvad laver I midtjulen? Jeg har stop motion film med Lego, så redigerer jeg dem. Er det svært, det I laver? Jeg synes ikke, det er redigeret. Er det svært at stille Lego og bygge på Lego, mens man tager billeder af? Hvis Lego med vælter, eller I ikke kan huske, hvor den stod, så er det svært. Hvad skal være i den video? Lego. Hvorfor har I valgt det der? Det der interesserer mig i den her uge, og så gider jeg ikke alt det andet. Men det er Det er som han sagde. Det er som jeg siger. Jo, det her. Glæder I jer til på torsdag? Ja. Håber I, at I vinder den gyldne tidsel? Selvfølgelig gør vi det. Det skal bare lige være. Selvfølgelig gør vi det. Selvfølgelig. Selvfølgelig, ja. Hvorfor har I ikke valgt noget andet? Fordi andet det lyder fedt. Ja. Ja, det var faktisk det eneste, vi havde.